olie bagved. Ja, næste punkt på programmet, det er, at vores fuglekonge, hr. Ove Christensen, du skal få dem til at holde kæft, vil afsløre sin malede skive. Hør efter! Værsgo, Ove. Du skal tale højt. Jeg taler meget højt. Tak. Jeg klæder min skive af. Ja, tak. Denne skive har givet mig meget glæde. Og jeg var... Var det mig? Nej, det var ikke dig. Det var ikke mig. Jeg er meget ked af, at jeg skal af med den. Men formanden siger, at jeg må ikke beholde den. Jeg holder jo meget af det danske flag. Farverne. Lagermester Ove Christensen. Man gør sig nogle tanker. Hvad skal man gøre? Hvad skal man finde på? Jeg har så fundet på, at til kunstneren Jeppe Drøv, så har vi Jeppe. Han er her. Han er der, Jeppe Drøv. Så vi skal have det danske. Jeg har lavet en Roskilde, vi skal have det danske flag. Og så skal vi have min sølvmedalje, der er blevet udlært, hvor der står, flyd og retsind giver medborgers agtelse. I bagsiden, og det er forsiden, så vil jeg jo gerne spille lidt med musklerne med at lave noget glas, da jeg har arbejdet med glas igennem temmelig mange år. Og det er forsiden, hvor det er laserprintet ind i glas. Og så siger I så, og hvad så med tallene? Og tallene har stor betydning for mig. Det er der, det personlige kommer i. Nummer et, det er lige med sølvmedaljen. Nummer to, det er, at jeg har to børn og to børnebørn. Nummer fem, jeg har boet på Hylleholmen 5 i Vedløb. Nummer 9, min søn bor, Jakob bor i UK på 9. år. Nummer 11 svarer til 11. Nummer 15 er min fødselsdag den 15. april. Nummer 17, det er Ringstedgade 17, hvor vi har lagt grundstenene. 32, jeg har været gift med Annie i 32 år. Jeg arbejder sammen med min bror, hvor han henne? Her. Jeg arbejder sammen med min bror i 45 år. Jeg er 65. Jeg har altid boet i 4.000 Roskilde. Og så tror jeg, så tænker I på BP, den har du ikke set. Nej, men jeg ved godt, og hvem du det tænkte, er. Du tænkte på, om det kunne lige så godt være Shell. Nej, det er det ikke. Jeg ved det. Birgit Pedersen, det er min store kærlighed, hun står dernede. Så er det sagt. Tak skal du have. Den er rigtig flot. Tak. Det har vi sagt tidligere. Ja. Og den er lige så flot stadigvæk. Tak. Og vi glæder os til at få den hængt op i salen derinde. Ja. Tak skal du have, Ove. Er jeg færdig nu?